Hey, tror du, han så den e-mail? Tror du, han så den? Det tror jeg ikke, for han rejste sig netop, som den kom. Er den vigtig? Den er meget vigtig. Han skal bruge den til den præsentation, han skal give om et øjeblik. Jeg konverterer den lige til tale og sender den til hans telefon. Helt i orden. Men hvorfor sender du den til mig? Jeg sendte dig bare en kopi. Jeg har sendt den til din nye bedste ven. Begynd nu ikke på det. Du har en vigtig e-mail med titlen "Skal bruge opdatering af SAP". Jeg forstår ikke, hvorfor du skal snære af mig. Jeg snærede ikke Jo, af dig. det gjorde Nej, du. jeg ved Du ikke, hvorfor snærede. Gider I to ikke stoppe? Det er så fjollet. Du ved godt, at vores forhold er udelukkende forretningsmæssigt. Nu er det pludselig et forhold, så kan jeg bedre forstå det, grænser. Folk og er ved du virkelig hvad? ikke følsomme herinde. Nu Du taler de skal om bare deres spørge forhold. til og så- videokonferencen. Ved du hvad? Nu kommer han. Nu får den Du frem skal, på skærmen. jamen, jeg... Hej med jer. Jeg fik jeres opdatering og er ved at gennemgå præsentationen nu. Perfekt. Tak, Mark. Hvad så? Hejsa. Se lige jer to. Hvad så? Hej så. Hvad er der nu galt med at hilse på Der folk? er ikke noget i vejen med at hilse på Du folk, men det hilser der, det dig var selv lidt høfligt mere på end en folk, når de almindelig henvender sig venlig til dig. hilsen. Det er der da ikke. Alting går som regel lettere, når de ting, man bruger til at kommunikere med, selv kommunikerer med hinanden. At huset her fyldes med intriger.